easy, easy, easy. Yes, yes. Very hard. That's good. Hvordan? Han er hård og fair. En humørbombe uden lige, desværre. Jamen, han er jo benhård. Varmt og åbent menneske, som under tiden, man kan sige det sådan, mister temperamentet. Grundigt forberedt og dygtig strateg. Jeg tror, han har tænkt over tingene. Måske også lidt smule irriterende i længden. Der er slet ikke noget at gøre. Jeg hørte faktisk en historie engang, at han fik en lavkage til hans fødselsdag med en stripper ind i. Det glemte bare at fortælle, der var en stripper, og han spiste det hele. Det er en blanding af BS. Buber. Jeg er rigtig skarp på ski, men måske undervisning, der sådan leder mine tanker sådan 40-50-60 år tilbage i skolesystemet. Så giver han dem en ordentlig lærestreg. Spanskrøret frem og nallerne frem og første slag der, og så lige to ørefiner og en ordentlig håndmad. Jeg har faktisk hørt en historie om Chuck Norris. Han engang fik en fødselsdagskage. De kan fortælle, at der var en stripper inde i, og han spiste den. Dem vil han blive rimelig sur på, og så vil han sige til dem, at de er noget meget slemt, jeg ikke engang tør at sige her, og han vil skælde dem ud. Ja, jeg tror faktisk bare, at han sørger for at få rigtig godt fat i dem, og så ryger det rundt. Som alle vil. Tag øksen frem. Giv hug. Ikke? Så spiser han dig. Ufattelig grim. Turn. Fordi manden mente selv, at han havde opfundet en ny måde at stå på ski på, som der hedder butterfly turn. En kraftbesparende måde at stå på ski på. Jeg fandt i hvert fald ud af, at hans bedstemor kører mere aktivt på ski, end jeg gør. Mange tak til dig, Jens, fordi at, det har været fantastisk for mig at være med i den her proces med demohold. Det har været meget professionelt, og der har været en super god stemning, og det kan vi til dels takke dig for. Jeg har været til Interski 91, og jeg har selv kørt på demohold i 91-95. Det, jeg har set her i 2001, det er helt imponerende. En af årsagerne er helt bestemt træneren Jens Borgnæs, der har formået at se, hvad det er, der skal til for at lave en dynamisk demo, som alle lande synes er imponerende. Så det er et stort cadeau til ham, at han har både fået strikket koreografien og dynamikken ind for første gang i vores demoteam. Det kan vi ikke andet være beundringsværdigt. Jens Borgnæs, fantastisk. Rutineret, professionel indstilling, du har til tingene. Og det har kommet DDS-uddannerne til gode. Og det er vi super, super glade for. Uden din kapacitet vil vi være på et helt andet sted. Ja, det har været fedt at have en seriøs tilgang til projektet her. Det har det været rigtig, rigtig fedt. Det er Tutti her. Jeg vil bare sige tusind tak for nogle rigtig gode dage og uger, hvor vi har trænet demotræning, og jeg synes, du skal vide, at du har betydet alt for vores rigtig gode resultat på Interski, i forhold til, at alt bare var klappet og klart, da vi startede træningen i sin tid, og du har bare været skarp, og det har bare været fedt. Tusind tak for det, Jens. Ha' det godt. Hej. Jeg synes jo, at en af de kvaliteter blandt flere, som Jens har, det er hans holdning til ski, og som jo matcher helt perfekt til vores nye slogan. Ride Free. Da jeg mødte Jens første gang, så var det fordi, han kørte ud på sidelinjen og lugede. Hvad var det for nogle danskere, der kom ned, og kunne de overhovedet noget?
der var Jens allerede godt etableret sidst i 80'erne som dygtig skilærer hernede. Jens holdning er og har altid været, der er ikke dårligt vejr, der er ikke dårlig sne. Man lærer af at køre det hele. Og Jens var på ski hver eneste dag og ude og køre det seriøst. Og det var sådan, jeg mødte ham først. Det, der så er dejligt at opleve, det er, at Jens i højere og højere grad, efter at have toppet, i betydningen af at have opnået, hvad han kunne, sådan resultatmæssigt som skilærer, og også har bredt sig ud og har formidlet og selv har holdt fast i, at skiløb, det er begejstring. Ja, hej Jens. Jeg var lidt i tvivl, om jeg skulle kaste mod det projekt her. Det er jo mange dage, når man skal ud og arbejde og familie. Men jeg synes, det var rigtig sjovt. Jeg synes, vi har løbet meget på ski. Jeg synes, du har styret en god proces og haft en klar plan fra start. Det er jo tydeligt nu, selv med de første øvelser, vi lavede dag 1 på Hintertux. Du har valgt nogle gode østrigske løjtnanter, som jeg håber, vi kommer til at se mere til også i fremtiden. Det er godt for os alle sammen. Så tusind tak, Jens. Det sætter jeg pris på. Det var en god oplevelse. Og jeg tror, vi alle sammen er blevet rigtig meget bedre af de her uger sammen. Jens, din indsats her igennem årene, det har været uvurderlig betydning. Det er simpelthen det, der har gjort, at vi har løftet en fuldstændig anarkistisk uddannertrup frem til nogen, som rent faktisk har et mål og begynder at køre sammen. Så det er kvalificeret uddannerne, og i den grad sørget for, at eleverne de har fået et kursus. Og sørget for, at uddannerne rent faktisk ikke bare kører til højre og venstre, men giver et produkt, der vil noget. Ja, jamen jeg kan egentlig kun sige det samme, Jens. Jeg vil sige, at du er jo en af de top 3 skiinstruktører, som der har betydning for mig og for min udvikling. Og den professionalisme, som du har, den har jeg prøvet at tage med over mit eget arbejde som skiinstruktør. Og sidst men ikke mindst, så håber jeg, at du holder mange år endnu, fordi Dansk Skiforbund har brug for dig. Fuldstændig. Det har været umanerligt godt at køre med dig. Både til demo her, men ikke det mindre har det virkelig været fedt, at du har med alle de år i Hintertux og løftet os. Ciao. Jamen, eftermiddagstræningen med Jens nede i Tux, den har jo simpelthen betydet utrolig meget. Altså først og fremmest så er vi jo blevet ensrettet lige efter Jens' hoved, og det er jo fantastisk. Det ser vi jo resultatet af nu hernede til Interski her i St. Anton. Og så er han jo bare ekstremt inspirerende, Jens, og har altid været det. Han har været et stort forbillede for mange af os i Tux, så fantastisk. Okay, Jens, tak for rigtig mange gode år. Jeg har haft rigtig meget ud af at køre sammen med dig. Virkelig meget. Jeg husker første gang, jeg mødte dig, jeg tror det var midt 80'erne, du kørte rundt sammen med en anden gut, jeg ikke længere kan huske navnet på. Jeg tror, jeg mødte dig første gang til DM. Midt 80'erne. Mysli-drengene hed de. Mysli-drengene, dem med de store lår. Fra den gang, du kørte med dine samlede ski ned over bakken, til den løber, du er blevet i dag, som vi har stor respekt for. Jeg har stor respekt for. Og tak for alle de oplevelser, du har givet mig på Hintertux. Alle de gode inputs, jeg har fået, som jeg har brugt og taget med mig i forbindelse med vores eftermiddagsundervisning. Det sætter jeg stor pris på. Hej Jens, tusind tak for et godt Interski og et rigtig godt stykke arbejde med både demoholdet, men også med alle uddannerne som helhed. Det er super fedt, at du er med i DDS. Jeg har jo kørt meget med dig før i tiden, men nu jeg kan se, hvor meget det giver alle folk, som er i DDS, noget at du er med og står for træning og det tekniske. Tak. Det er super fedt, at du er med i Tux og kan give inspiration til os alle sammen, når vi ligger og kører. Du er en stor hjælp til skiløb i den danske skiskole. Det er fedt at have dig med. ...96-97, Jens, der tog jeg til Vale, fordi du lige har uddannet mig som en knalddygtig skilærer. Lærte mig at køre nogle fede pukler heroppe på Schwarz Ostrand. Og siden da, så har jeg løbet ind der masser af gange, løbet fedt skiløb. Det har været kanon input for den danske skiskole. Men jeg ved også godt, at man kan blive lidt tørstig hernede i Tyrol. Så vi har selvfølgelig noget for Rasmus og min hjemby til dig. Bare for at sikre, at du ikke skal gå helt tørstig i seng, og lige kan huske lidt om, hvor der er Rasmus og mig, vi stammer fra. Tak for alt det, du har gjort for os, og vi ses i Ushuaia. Reaching out, touching
Get them